Velkommen til TVM, Lolland Falsters Lokal TV. Vi starter op med de lokale nyheder, hvor vi skal til Rødbyhavn. For i dag havde Holger Skov Rasmussen, Lollands borgmester, inviteret miljøminister Lea Wermelin en tur på havnen. Man ønsker at få lov til at ophæve den strandbeskyttelseslinje, som nu kommer til at ligge 500 meter inde i landet, når man laver nyt land i forbindelse med Femern-projektet. Jeg synes i hvert fald, at vi skal prøve at gå til det på en måde, hvis jeg, hvad kan vi gøre for, at sådan et projekt her kan lykkes? Og det kan jo være, at vi enten kan gøre det inden for eksisterende lovgivning, det kan være, at man kan udnytte nogle af de her forsøgstilladelser, som ligger i planlovsaftalekredsen. Vi skal også forbi Nakskov Havn, hvor sildekonerne i sidste uge lagde til med deres kutter. Der blev solgt sild fra havnen, og der var rigtig god stemning. Og vi er rigtig glade for det, og det er meget populært hernede, så vi glæder os hver eneste år til den sidste lørdag i september. Så venter den grønne sild bag Ligusterhækken. På Sprøjtehusteateret i Nykøbing er man i fuld gang med at øve på en ny forestilling. Det giver en glæde, at man kan give sig selv og andre en oplevelse. Den hedder Sidste Akt og har premiere til november. På onsdag er der rejsegilde på den nye arena i Nykøbing. Den skal hedde Nykøbing Falster Stadionhal. Det er i hvert fald planen indtil videre, men nu er der ved at rejse sig en folkelig modstand mod det navn. Sidst i nyhederne skal vi høre om Nakskov Kulturdag, hvor der kommer til at ske en masse aktiviteter rundt om i byen, og det er på fredag, det foregår. I Nykøbing er der også gang i kulturen på fredag. Der er det Kulturnatten, der løber af stablen, ligeledes med masser af aktiviteter. Efter nyhederne skal vi kigge tilbage på Sydhavsøernes Frugtfestival. Vi skal med i Saxkøbing, hvor blandt andet Claus Meyer afslører frugtmosaik. Rigtig god fornøjelse. Det her er TVM-nyt med lokalnyt fra Lolland og Falster. I dag mandag den 26. september fik Rødbyhavn fint besøg af miljøministeren. Velkommen til Lolland. Ja, tak. Det var borgmester Holger Skov Rasmussen fra Lolland Kommune, der havde inviteret hende. Og årsagen er, at Lolland Kommune ønsker at gøre brug af det nye land, som bliver skabt i forbindelse med Femern-projektet. Alt det overskudsmateriale, der bliver gravet op i forbindelse med, at tunnelen skal sænkes ned på havbunden, bliver fyldt op vest for Rødbyhavn. Det giver et 300 meter bredt område, som man gerne vil bebygge med ferieboliger. Men det har man fået afslag på fra Kystdirektoratet, så nu har man inviteret Lea Wermelin for at høre, om hun vil hjælpe. Ja, det her lokale her, der har vi det, der hedder Femern Belt Development. Det er en interessevaretagelsesorganisation, som der er 10 kommuner, der står bag i Region Sjælland. 3F og Dansk Industri er medlemmer. Så går vi med tanken om, at vi har jo et dige her, hele vejen langs sydkysten, hele vejen ud. Og det er Danmarks stærkeste dige, at det vil vi faktisk gøre 200 meter bredt, og så kunne lave byggefelter på det. Det, der er humlen i det, er, at den knuværende kystlinje, den går jo her. Og det vil sige, at det her det er byzonen ud til Lalandia. Og det vil sige, at der er en kystbeskyttelseslinje, der hedder 100 meter, men det er til den her, til diget her. Men nu bliver der fyldt 500 meter på, og vi vil jo gerne have den til at følge med ud. Og det er sådan set det, der er humlen i det hele. Efter den visuelle orientering satte borgmester Holger Skov Rasmussen sig sammen med miljøministeren for at tale detaljer. Vi har lavet sådan en lille folder her, der fortæller, kan du læse noget om, men hvis du tager bags den side her, ikke? Den viser lidt omkring den måde, vi har tænkt os at strukturere området herude med de her forskellige byggefelter derude af, hvis vi får lov at flytte dem med. Samtidig laver vi en ekstra kystbeskyttelsessikring, det vil sige, at bunkerne bliver højere end det eksisterende, de i hvert fald på en eller anden måde, så vi også har 1000 års sikret området i forhold til oversvømmelser. Og hvad siger kystdirektoratet til jer, når I spørger ind til det omkring dispensationspraksis? Har I haft den dialog? Eller så tager vi det selvfølgelig med tilbage. Ja. Lea Wermelin blev også taget en tur med ud i det område, det hele det drejer sig om. Og der kunne hun ved selvsyn se, hvor stort et område, der bliver fyldt op, og der vil blive 500 meter fra den nye kystlinje og ind til der, hvor man ønsker at bygge. Og der skal vi jo bruge det som et sted, hvor vi siger, jamen, der kan vi faktisk få endnu flere turister til, og specielt nordeuropæiske, skandinaviske turister vil jo se det her som et oplagt område. Også for bare weekendturisten, når vi er her halvanden time fra København, halvanden time fra Hamburg, ikke? Jamen det er jo oplagt at sige,
weekendophold og ferieophold, reelle ferieophold, ikke? Den lokale borgmester Holger Skov Rasmussen gjorde sammen med kommunaldirektøren og den lokale folketingspolitiker Kasper Rov deres til at overbevise miljøministeren om, at det var en god idé, at man må bygge på området. Hvordan stiller du dig umiddelbart over for det her? Først og fremmest har jeg i dag lyttet på de tanker, der er både fra borgmesteren, men jo også fra det lokale socialdemokratiske folketingsmedlem. Og jeg kan sagtens forstå, at man også lokalt siger, hvordan kan vi få Femern Bælt-forbindelsen til at give mest mulig vækst og udvikling for Rødbyhavn, for lokalområdet, hvor man også tænker naturen og alt det grønne ind. Og det er jo det, som vi skal kigge på, kan vi få det til at gå op i en højere enhed. Og derfor kommer jeg også til at tage de tanker med tilbage på politisk værksted. Og det er jo altså fra kystdirektoratets side, at man har sagt nej til, at man må rykke den her strandbeskyttelseslinje 300 meter ud, når nu der kommer 300 meter mere land. Umiddelbart så tænker man, at det giver jo god mening at gøre det, fordi når der fremadrettet kommer landkort osv., så vil kysten jo ligge de her 300 meter længere ude. Og det siger de jo så nej til. Du er så den øverste. Kan du så ikke bare gå ind og overtrumfe det og sige, jo selvfølgelig, det er en god idé. Det gavner Lolland, der også har brug for arbejdspladserne. Vi siger bare, I får lov. Altså, vi skal selvfølgelig følge de regler, der er, men jeg tror også, det er vigtigt at sige, at generelt så har vi nogle regler, der skal sikre Danmarks frie kyster. Sådan skal det være. Det her projekt er særligt. Det er jo os, der har sat gang i hele den forbindelse, som nu gør, at der også skal fyldes noget ekstra havbund på. Og derfor er det også fint, synes jeg, dels at gå hjem og undersøge, hvad siger dispensationspraksis egentlig? Er der en mulighed for at gå den vej? Det skal vi have Kystdirektoratet til at hjælpe os med. Det er den ene vej, som vi skal have undersøgt, og den anden vej, vi skal have undersøgt, det er jo det her med, kan man lave nogle af de her forsøgsprojekter, som vi kender fra den planlovsaftale, vi har lavet, hvor vi siger, at der bliver 10 steder i landet, hvor man kan søge om at få lov til at gøre noget andet, end man må alle mulige andre steder. Det kunne også være en vej for det her projekt. Så jeg synes, det vigtige er at sige, at vi har både en borgmester og et lokalt folketingsmedlem, som virkelig har en god idé her til, hvad man kan gøre. Så er det jo også vores opgave at tage det med tilbage og sige, hvad kan vi egentlig gøre for at hjælpe sådan et projekt på vej, hvor vi både støtter vækst og udvikling i hele Danmark, men hvor vi også har de grønne med, altså sørge for at passe godt på naturen, og det hører jeg også kun, at man gerne vil i det her projekt. Og der er jo rigtig mange regler, som der skal overholdes. Men din personlige holdning, er det en, du vil ud med om, hvordan du stiller dig over for den her? Jeg er positiv over for, at vi kan skabe gode projekter, når man i forvejen er i gang et sted. Det er jo også derfor, der er tanker om at sige, kan vi permanent gøre fabrikken? Hvordan kan vi sørge for, at det her projekt kunne tilføre noget? Flere arbejdspladser, nye muligheder for turismen. Vi vil også gerne have, at flere kan komme og opleve Danmark på den måde og lægge nogle gode kroner i turismekassen her. Og så skal vi bare sørge for, at det også går hånd i hånd med natur og miljø. Og det er jo det, vi nu skal have afdækket. Hvordan vil vi kunne gøre det? Kan vi hjælpe til fra Christiansborgs side. Så her til sidst, så det jeg hører dig sige, det er, at du vil gøre alt, hvad du kan for, at det kan lade sig gøre, at man kan rykke strandbeskyttelseslinjen og dermed også kunne bygge her i området. Jeg synes i hvert fald, at vi skal prøve at gå til det på en måde, og sige, hvad kan vi gøre for, at sådan et projekt her kan lykkes? Og det kan jo være, at vi enten kan gøre det inden for eksisterende lovgivning, det kan være, at man kan udnytte nogle af de her forsøgstilladelser, som ligger i planlovsaftalekredsen, og det er jo det, som vi har aftalt oven på mødet i dag, at vi kommer til at tage et nyt møde, og jeg også tager det med på politisk værksted sammen med Kystdirektoratet. Du skal have mange tak. Velkommen. Og nu går sagen sin gang. Det kan tage lang tid, før der kommer en endelig afklaring, om der må bygges der, hvor strandbeskyttelseslinjen gerne skulle kunne rykkes ud. Men borgmester Holger Skov Rasmussen kunne til gengæld løfte sløret for et andet byggeri. Der er jo et andet projekt, som faktisk er nået meget længere, og som godt må bygges, fordi det er her i området ved selve havneindsejlingen. Og kan du ikke lige fortælle, hvad præcis det går ud på? Jo, der skal simpelthen bygges 20.000 kvadratmeter med både hotel, lejligheder, kontorfaciliteter og overnatningsfaciliteter. Og det er Bakgruppen, som går i gang med det, og vi er ved at lægge sidste hånd på lokalplanen. Og det er jo, udover det 20.000 kvadratmeter stort byggeri, så er det også et byggeri, som skyder 40 meter op i højden, så man får rigtig fin havudsigt her på molen i Rødbyhavn. Så det bliver altså nogle bygninger, der bliver lige så høje som siloerne her bagved os? Ja, det er det. 40 meter, det er virkelig noget, der kommer til at fylde noget, men det er jo sådan set bare det første start på, hvad der sker hernede i det her område. Udover at man er ved at rejse den her fabrik hernede, så er der jo masser af muligheder for at lave kontorfaciliteter, overnatningsfaciliteter, og med det her forland, som vi får herude, også at lave resort, ferieresort og andre typer af overnatning. Hvornår begynder man at bygge? Ja, altså tilladelsen vil jeg tro kommer ind for et halvt år, og så skal de jo bestille materialer hjemme og finde ud af, hvornår det rigtige timing og tidspunkt er. Så jeg vil tro, at det første spadestik, det vil være slutningen af 23, starten af 24, at der går man i gang med det her store byggeri her på molen i Rødbyhavn.
Ja, jeg kan forestille mig, at man er lidt afhængig også af udviklingen i byggepriser, arbejdskraft og alle de her ting her i øjeblikket. Ja, det er man sikkert også. Det kigger man selvfølgelig også på, men verden går ikke i stå for det, der kommer en recession. Jeg tror, at der bliver bare lidt mindre fart på tingene, men det er jo det, som der heldigvis er muligheden på Lolland, at der er jo arbejde til alle, der kan og vil, fordi at det her femårsbyggeri, det går ikke i stå, fordi der kommer en recession. Det skal jo køre videre, og det vil sige, at man vil jo kigge efter, hvor er der muligheder henne i forhold til at bygge nyt og gøre nogle ting, og der er Lolland et oplagt sted de kommende år. Nu er miljøministeren i hvert fald blevet grundigt orienteret om den lokale problemstilling, og så må vi håbe, at det hjælper. Nu skal vi med på Nakskov Havn, hvor kutteren NH1 forleden ankom med sildekoner. En gammel tradition, som trak mange mennesker på kajen. Det er en af de få begivenheder, vi har, pengegivende aktiviteter. Det er jo svært at skaffe penge i dag for foreningerne, men vi er glade for, at vi har overtaget det her arrangement. Og det har vi jo sådan set haft i 10 år hernede på NH1. Tidligere var det jo oppe ved klokketårnet, og der har det kørt i siden 91. Men der var det jo et hold under NB, der hed Ejnerholdet, der kørte det. Men de blev sådan set trætte af det, så overtog vi det. Og vi er rigtig glade for det, og det er meget populært hernede. Så vi glæder os hver eneste år til den sidste lørdag i september og får lov til at lave det her arrangement. Til dem, der ikke har regnet gimmicken ud, så er det altså udklædte mænd, som ligner sildekoner. Og sildene, ja, dem har man ikke fanget. Her får vi hemmeligheden bag. Hvis vi har nogle kasser ombord og sejler ud, så står folk her og venter, når vi kommer tilbage med deres spand og deres penge. Og så ser det ud, som om vi har været ude og fange sild osv. Men det er jo fint. Og der er vi jo harmonikamusik ombord. Og igen i år, ligesom sidste år, er det jo menu, der har hjulpet os fantastisk med at levere sildene. Ja. Tidligere der fik vi en fra København i kølevogne, det var jo en dyr affære. Det er jo skønt med de der perukker og kjoler og udsmykning. Og det har det jo så også været i de der 30 år, det er jo fantastisk. Sildekonerne fik travlt, for det tiltrak mange mennesker, og der blev handlet en del. Og så var det tid til harmonikamusik og en lille svingom. Jeg er bange for, at min søster er til prøve, men hun er sikkert snart tilbage. Nu skal vi besøge Amatørteateret Sprøjtehuset i Nykøbing. De er i gang med at sætte en ny forestilling op. Hvad hedder forestillingen? Den hedder Sidste Akt, skrevet af Neil Cavert. En berømt engelsk manuskriptforfatter. Og hvad handler det så om? Det er et lystspil, som handler om gamle skuespillerinder, som er kommet på pleje. Ja, resultatet det var, at vi alle sammen fik forsyge, og så måtte man lukke teateret. Tal ikke om det. Jeg har selv haft forsyge engang, og jeg var lige ved at blive sindssyg. Det her hvis... Stark. Jeg glæder mig med. Bonita Belgrave, og det her, det er Maud Melrose. Plejecenter eller alderdomshjemmet, det hedder Kulissen. Og de skuespillere, der bor her, de har været en berømte engang. Det er de ikke så meget mere. Men de har ikke glemt at spille skuespil. Den får hele armen. Hvordan opfatter I selv stykket? Altså nu det er en komedie. Er det nutidigt? Ej, den foregik for 50 år siden, eller sådan noget lignende. Og de mindes jo de gamle dage, hvordan de spillede komedier og teater, og intrigerne, der var imellem dem. Især også, hvis der var nogen, der huggede den andens mand, eller den enes kone, eller et eller andet. Så man kan sige, at nogle af replikkerne og intrigerne, og de spil, der er imellem, er meget nutidige, faktisk. Jeg så den fra DC-vinduet. Altså, Bonita, behøver du gå i detaljer? Ja, mit værelse ligger ligesom på den anden side, ikke? Men så jeg kan jo ikke se den derfra, vel? Hvad med instruktøren? Hvordan er det gået sådan hen ad vejen? Ja, vi har jo en erfaren instruktør, der hedder Lisi Lund, som har instrueret mange stykker igennem mange år. Og hun er jo dygtig, og vi har det godt. Også herunder øveafterne og prøveforløbet.
Hvor lang tid øver I forvejen til sådan et stykke? Lang tid. Et halvt år, et år. Vi startede i februar. Hvor mange replikker har man? Altså, det, jeg ved godt, det kommer jo lidt an på, hvad det er for en rolle, man har, men sådan de store roller. De store roller, det er mange replikker. Sådan en som mig, jeg har ikke så mange, men den herre ved siden af, han har... Jeg har lidt flere, men stadig sådan lidt spredt ud over det hele. Jeg har ikke sådan lange scener. Har I været med i mange år? Ja, cirka 25 eller noget i den retning. Snart 50. Og man tænker ikke på at holde op, eller hvad? Nej, hvorfor skulle man dog det? Hvis man synes, det er interessant og givende, så, og der er nogen, der vil høre på en, så bliver man ved. Hvad giver det til dig? Det giver en glæde, at man kan give sig selv og andre en oplevelse. Eller oplevelser, de kan være gode eller dårlige, men det er vigtigt med oplevelser. Er det det samme for dig, Finn? Ja, det synes jeg. Og så er det de sociale samvær med de andre. Altså, at man har noget sjovt at være sammen om, og man går jo altid glad herfra, ikke? Samtidig er lidt frustreret. Hvordan frustreret? Hvis der er en prøveaften, som ikke rigtig fungerer. Det kan ske. Men så næste gang, så fungerer det fint. Og når vi kommer til premieren, så fungerer alt fint. Så du, Bonita, det er noget underligt noget. Det er noget underligt noget. Det er med hjernen. Lise Lund, der er instruktør, kom med på et afbud, og her fortæller hun, hvorfor. Vi var tre, der blev enige om, at det her stykke, det ville vi gerne sætte op. Og Ole Fortnik, som jo er en rigtig garvet skuespiller og instruktør, har været med her i mange år. Han skulle instruere, og jeg skulle have den mindste rolle, for det ville jeg gerne have, for at være lidt med. Og Torben har også en lille rolle, og så var det sådan ligesom os tre, der skulle køre det der løb. Og vi går i gang, vi får lagt figurerne, og det hele det passer sammen, og så går Ole hen op og bliver syg, og er desværre så syg, så han ikke kan være med. Han bliver rask igen, men det er en langvarig historie. Og der var vi så enige om i styregruppen på Sprøjtehuset, at vi var kommet for langt med stykket. Det er en stor opgave, og det er et langt stykke, og det er ord. Og så ville det være synd, hvis vi droppede det, fordi alle er gode, og alle kæmper med det. Og det er jo ikke så tit, man ser sådan et ordteater, der på den måde, det er måske en eller anden lidt gammeldags. Men vi har figurerne, vi har de mennesker, der skal spille det. Og så blev jeg spurgt, om jeg ikke ville gøre det færdigt. Og så gjorde vi det, at vi tog min rolle ud, som er den mindre rolle, strøg nogle af replikkerne, fordelt nogle andre, og så er jeg så gået til kampen med det her efter sommerferien. Og det gør jeg også kun, fordi alle bakker op. Og hele styregruppen har påtaget sig alle de praktiske opgaver, som jeg også plejer at have, når jeg er instruktør. Men det er en stor mundfuld. Der er 15 mennesker at holde styr på. Der er teknik, der er lys, der er lyd, og der er kostymer, og der er... Ja, det er en lang omgang, men jeg er sikker på, at det bliver godt. De er dygtige. Så venter den grønne snor bag ligusterhækken. Og så... Hapsen! Forestillingen spiller fra den 4. til den 25. november, og man kan købe billetter via Sprøjtehusteatrets hjemmeside. Nu er sukkerfabrikkerne i Nykøbing og i Nakskov i fulde omdrejninger. Det har man været de sidste par uger. Her er vi i Nykøbing, hvor man startede op med at køre økologisk sukker ind, og da man var færdig med den produktion, startede man på det traditionelle. I Nakskov har man fået ekstra meget sukker, for der skal man nemlig igennem hele rugekampagnen modtage 300.000 tons sukker med skib fra Sverige. Årsagen er, at man ikke regner med at have gas nok i Sverige til at kunne holde produktionen kørende. Nykøbing får også ekstra sukker at oparbejde, for det som man ikke kan klare i Nakskov fra de lokale marker bliver sendt videre til Nykøbing. Her ser vi et af skibene i Nakskov Havn, som er ved at blive tømt for roer. Der vil cirka ankomme et skib om dagen i hele perioden. På onsdag er der rejsegilde på den nye stadionhal i Nykøbing. Her ser vi luftfoto fra tidligere på året, hvor grunden er blevet gjort klar. Men siden da er der sket rigtig meget. Der er blevet lavet transportvej ind fra Skovalléen, og de store lastbiler har kørt i pendulfart med byggematerialer. Nu har man fået rejst siderne, lavet taget og også begyndt at stille sidebygningerne op.
Tidligere på året talte vi med den ansvarlige fra Guldborgsund Kommune, som fortalte nærmere om hallen. Det er sådan, så at vi jo har jo haft det her ude i en konkurrence med en prækvalifikation, og her er så tre team, der har budt ind med nogle forslag, som er blevet bedømt ud fra nogle kriterier. Vi går meget efter, at det her det skal være et robust byggeri. Det skal signalere det i idræt, det bliver dyrket. Vi er så heldige, at GPP-arkitekter, som er med i teamet her, har en stor ekspertise inden for det her. Vi har været rundt og kigge nogle af de haller, som de har stået for, med fokus på materialevalg, men også logistik. Det er, hvordan man kommer rundt i de her haller. Det bliver en hal til godt 2500 siddende tilskuere og cirka 550 på balkoner og stående. Så det vil sige, at det er 3000 mennesker. Det er rigtig mange mennesker, så det er lidt vigtigt, at logistikken i forhold til servicering, indgang, udgang, logistik, toiletforhold osv., det er gennemtænkt. Så der har det vil vi været sige, at der skal være god plads, så man kan komme hurtigt ind, og der kan komme mange ind samtidig. Klart, ja. Klart. Det er det. Der er jo en svær disciplin i at få det til at gå op i en større enhed. Mm. Så det har vi været rundt og kigge lidt. Vi har været rundt og se Randershallen, Gråkær Arena i Holstebro. Vi har været rundt og se Skanderborghallen osv. Men hvis vi nu kigger op på skiltet her, en markant bygning med virkelig lys på, og det bliver virkelig knald på den facade her. Og I skal også forestille jer, at det her område her, det bliver reetableret på en helt anden måde, så det får et sammenhæng med det her om. Så får I en, ja, så får I en derom, det vil blive virkelig et samlingssted, og virkelig en markant bygning, man vil komme til at kigge ind i. Og det er jo primært, eller ikke primært, men i hvert fald nogle af dem, der har ytret ønske om en større hal med flere publikumspladser, det er jo NFH håndboldklubben, ja. Fordi de jo har fuldt hus til alle deres hjemmekampe, ja. og kan vel maksimalt presse 900 eller 1000 mennesker ind. Men hvem andre kommer til at bruge sådan en kæmpe hal i dagligdagen? Det er sådan, så nu kan man sige, arbejdstitlen på det her, det hedder en multihal. Og det bliver virkelig en multihal. For det, i hverdagen, der er det sådan, så at tribunerne bliver kørt til side. Og så er det reelt to haller på tværs af hallen. Med et tæppe, det går ned i midten, så vi får reelt to hele haller i hverdagen til brug for skoleidræt og andre idrætsfaciliteter her i området. Så det er, den får en multifunktionel udtryk i hverdagen. Og så er det klart, til de store arrangementer har man så mulighed for at køre tribunerne ud. Så det bliver mulighed for hvad skal vi sige, den tilskuerkapacitet, der det nu er ønsket. Og det er også tiltænkt, at den skal bruges til koncerter, konferencer, messer og udstillinger osv.? Ja, det er det. Det her det bliver bredt. I enden af hallen kommer en kæmpe stor port, hvor vi rent faktisk kører mere eller mindre en hel lastvogn ind. Den kan så ikke tåle at køre ret meget ind på gulvet, men vi kan komme til at læse af at køre ind på gulvet. Og det gør, at man kan gøre alt muligt forskelligt derinde. Her ser vi billeder fra sidste efterår, da det første spadestik til halvbyggeriet blev taget. Der var det de daværende politikere, blandt andet formand for kulturen og sporten, Martin Lose, som holdt tale. Her ser vi kulturformanden sammen med direktøren for Gråkær og daværende borgmester John Brædder tage det første spadestik. Navnet Nykøbing Falster Stadionhal er blevet kritiseret meget af mange lokale. Man synes ikke, det klinger godt, det lyder gammeldags, og nu har kommunen taget det op og vil lade borgerne komme til orde. Allerede på onsdag vil man starte dialogen. Hvad den endelige hal kommer til at hedde, er ikke til at vide, men i mange andre byer, som har en stor hal, bliver den kaldt for Arena, og det var jo nærliggende at kalde den for Nykøbing Falster Arena. Her ser vi et såkaldt timelapse-optagelse. Det er Guldborgsund Kommune, der har sat kameraet op, hvor man kan se, hvor langt man er nået med byggeriet. I næste uge kan du se en reportage fra Rejsegildet. På fredag er der kulturdag i Nakskov. Her ser vi billeder fra et tidligere arrangement, hvor der også skete en masse i centrum. Og denne gang så starter man op allerede fra kl. 10 om formiddagen og kører frem til kl. 21, hvor butikkerne også holder åbent til. Og der bliver nok at deltage i. Der vil blive mini-byvandring rundt om i byen.
Arkæolog Signe Fogh Mogensen vil fortælle om sølvskatten fra Gåsetorvet. Der er rundvisninger i arresten og en historisk kirkegårdsvandring. Også Dronningens Pakhus holder åbent, og man kan besøge Nota på torvet i det gamle rådhus. I Sankt Nikolaj Kirke er der koncert med Kirsten Sigård, og derudover så har byens mange museer åbent fra kl. 14 til 20, og det er blandt andet Den Gamle Smedje, Skomagerværkstedet, Det Gamle Trykkeri, Sukkermuseet, Skibs- og Søfartsmuseet og Brand- og DKV-museet. Man kan læse meget mere om de mange arrangementer på hjemmesiden nakskovhandel.dk. Også i Nykøbing bliver der gang i kulturen på fredag. Der er det en lille smule senere, så derfor hedder det kulturnat. Man starter så småt op om eftermiddagen og kører frem til kl. 22. Men allerede kl. 16 er der åbningstale ved Ole K. Larsen, som er formand for kulturen i Guldborgsund Kommune. Der vil være graffiti-workshop, Kriminalforsorgens kampagnebil kommer, der er en gigantisk lyskultur, silent disco, og så er TVM som end også på pletten med vores TV-bil rundt om i byen. Man kan opleve gadeakrobatik, der er bogpræsentation, og Sprøjtehusteateret giver også smagsprøver på deres kommende forestillinger. På børnebiblioteket er der blandt andet spøgelsesworkshop, og der er familiekoncert med Trolle og Tormod i musikskolens sal. Teateret Masken byder også på forestilling, og i Klosterkirken er der koncerter, blandt andet med ensemble Storstrøm. Man kan besøge Uglehulen ved Klosterkirken, og vandtårnet holder åbent både med kunst og udsigt. Man kan læse hele programmet om Kulturnat i Nykøbing på guldborgsund.dk, og i næste uge kan du se en reportage her på TVM. Og dermed slutter vi TVM-nyt for i dag. Stille og roligt med årets festival. Vi skal lige have varme stemmerne op. Det gælder for jer selv, for Lars og for Jonas, for Birte og for alle jer. Så inden vi siger alt for meget, så lad os tage en lille sang. Jeg håber, I har fået et ark, hvor det står på, selvom I selvfølgelig kan den udenad jo. Og Jonas spiller klaver. Og Sebastian har lovet at synge sammen med jer. Ikke for os, men sammen med jer. Og faster har lovet at stå bag ved grøn.
det ikke fedt? Jo, det er drønfedt. Vi skal til at tage hul på den 14. udgave af Frugtfestivalen. Forhåbentlig har vi lagt corona rigtig, rigtig meget bag os, selvom jeg nu kan se reklamer med stik til 50 plus år. Selv får jeg den ikke. Jeg rammer først 50 næste år. Vi har meget, vi skal tage hul på nu. Det holder tørt næste to dage. Det er det første, vi kan starte med at blive enige om. Vi skal have åbnet festivalen sådan rigtigt, som vi plejer. Så der er et klogt menneske, der gerne vil sige lidt. Det kloge menneske, vi har inviteret i år, kan også spille faktisk. Så det er dejligt, at vi også får fyldt lidt musik på, ud over morgensang. Så fortsætter vi lidt i den retning. Hvem er det, vi skal have besøg af til lige at åbne den som formelt festival? Jamen, jeg står jo stadig, vi er sådan lidt, lige er du 50, hvis du står. Ja, jeg ved det godt. Hold op. Og kan du virkelig spille over os? Eller, det er mig ikke dig. Ved jeg, det er Flemming Krøl. Nå. Og det er det så ikke. Fordi det er den nye Flemming Krøl. Det er Mickey Plæs. Og det er revydirektør. Og ved du hvad? Prøv at høre. Det er en københavner, som blev kapelmester. Nykøben Falster revy. Og ved du hvad han så gjorde? Så flyttede han til Nykøbing. Og derfor, så er det ikke en københavner, som vi siger velkommen til i dag. I dag siger vi velkommen til en... Lad os sige velkommen på Lollands eller Falsters til Mickey. Og Mickey, vi holder åbningstalen, og han vil som sagt synge en dejlig nummer. Velkommen til, Mikkel, som en af vores egen. Dejligt. Tak for invitationen til at åbne Frugtfestivalen 2022. Det er en kæmpe ære for mig at få lov til det. Umiddelbart så kunne jeg ikke helt forstå, hvorfor man lige havde peget på mig. Så spurgte jeg min kone Lone, og så sagde hun, det er da indlysende, Mickey. Du har jordbærtudet stikket på ben, og så er du pæreformen. Men se, jeg er jo sådan set ikke rigtig taler. Jeg er jo mest musiker, og det er jo det, jeg gør mest. Jeg holdt en tale i mit liv, det var til min konfirmation. Og der havde jeg øvet mig i flere uger, jeg havde skrevet op, jeg havde rettet til osv. Og så var jeg klar. Så da dagen kom, og tiden var inde, så slog jeg på glasset og rejste mig op og sagde tak. Det var en kæmpe succes, kan jeg godt fortælle. Men jeg er musiker, og derfor har jeg simpelthen ringet til en revyforfatter, der hedder Leif Majbom, som I måske kender nogle af jer, og sagt, Leif, nu skal vi gøre noget andet, end de plejer hernede. Så sagde han, det er en god idé, så sagde jeg, kan du ikke lave det store frugtavlerpotpourri? Og det har han gjort, så det starter vi lige med nu, det store frugtavlerpotpourri, som jo selvfølgelig handler om frugt. Og nu ser vi, hvordan det går. Det lyder sådan her. Undskyld her, må jeg byde det med kirsebær. Et, der er sødt, et, der er blødt. Et, der er prøv at bakke snavvind. Altså snakke bagvind. Hvis du snakker bagvind, lyder det så skægt. Hvis du siger stikkelsbær, bliver det til pikkelstær. Og hvis du siger æblemand, kom indenfor, æblemand, kom indenfor. Du kan få kvinder og kære og jordbær for sjov. Men der er intet så skønt som et vuffel i undskyld her. Må jeg byde det med kirsebær? Et, der er sødt, et, der er blødt, et, der er rosenrødt. Så kunne vi altså ikke finde på mere. Så nu vil jeg kaste mig ud i talen. Så jeg må indrømme, at jeg jo, eller vi er jo tilflyttere hertil. Og jeg ved godt, at man skal have boet hernede i flere slægtslede, før man kan kalde sig indflydt. Men i de her år, hvor Lone og jeg har boet her, der har vi fået sådan en storslået velkomst af alle sammen og mødt så meget velvilje, så vi virkelig føler, at vi hører til. Det føler vi meget hurtigt. Derfor vil jeg også i min tale sige vi, når jeg mener jer. Fordi jeg synes, vi er en stor del af jer. I 2009 blev der for første gang afholdt Sydhavsøernes Frugtfestival. At det er en kæmpe succes, er der vist ikke nogen tvivl om. Cirka 25.000 gæster besøger hvert år Frugtfestivalen på to dage. Jeg vil lige minde om, at det er det, vi er i revyen bruger cirka 3 måneder på at få ind. Så I er dygtige, rigtig dygtige, vi er dygtige.
Det er super godt gået, og en sådan storslået årlig begivenhed er igen med til at skabe opmærksomhed omkring Sydhavsøerne og trække en masse gæster til. Og vi må erkende, at når vi bor i vores område af landet, så er et hvert initiativ, der skaber opmærksomhed, rigtig vigtigt. Vi har heldigvis en masse initiativrige personer, der med hårdt arbejde har skabt denne festival. Birte for eksempel, som nu stopper efter 13 år, skal vi ikke lige give en hånd. Det er ikke fordi hun stopper, men fordi hun har gjort det så godt. Det er et hårdt arbejde at stable det på benene, det ved jeg, og med en lidt kommunal tilskud. Desværre ser det ud som om, at den ene kommune er nu ved at bakke ud af frugtfestivalen. Der vil jeg bare lige sige til den kommune, nu skal I lige tænke om en gang til, venner. Vi ved godt, at også for kommunerne er stramme tider, men man skal passe på ikke at spare sig selv ihjel. Og det her projekt skal I altså blive ved med at støtte. Alt andet vil være fuldstændig håbløst. Lollands kendteste digter er jo uden tvivl forfatteren Kaj Munk, der helt tilbage i 1943 skrev digtsamlingen, hvor i hans kendte digt om den blå anemones fint. Et par år senere blev digtet til en sang med Eigil Harders fantastiske melodi, Den blå anemone. Den blå anemone handler om den svage anemone, der blev omplantet til Jyllands barske natur, hvor den egentlig ikke havde en chance. Men den nægtede at lade sig kue og overvinder al modstand. Sådan er det også med Sydhavsøerne. Vi nægter at lade os kue, vi slås med det vi har, og der er altid forgangsmænd og kvinder, der med ildhu kaster sig ud ind i kampen med dem, der har ophøjet sig selv til dommer og uden tvivl har stemplet den her del af landet som udkantsdanmark. Vi kalder os selv for vandkantsdanmark, for vi har natur, der siger os bare to det hele, og vi har meget mere end visse andre dele af landet kan præstere. Men frem for alt så har vi det, har vi opdaget nogle af jer hernede, man har gået på mod hernede, initiativ og sammenhold. Og så har vi den fedeste jord, hvor man ud over sukkerroer kan avle frugt i særklasse. Så hvorfor skal vi importere, genmodificere, sprøjtede og overfladebehandlede frugter, når vi kan avle dem selv her? Og med de stigende brændstofpriser, elpriser med videre, så bliver det mere og mere indlysende, at det er tåbeligt at flyve frugt fra den anden end af jorden ned til os, når vi er i så god stand til at avle dem selv. Og jeg synes, det er fedt, at når vi er så gode til frugt, så skal vi også ved enhver tid være med til at brande det. For vi skal ikke lægge skjul på det, som vi er gode til hernede, tværtimod. Vi skal stoppe janteloven deroppe, hvor man er højst, når man plukker landstenens skønneste jordbær. Og så skal vi med stolthed fortælle resten af Danmark, hvad vi kan. For eksempel at afholde en kæmpe frugtfestival hvert år, som bliver af stablen i dag. Så inden jeg skulle holde denne tale, så har jeg som sagt rådført mig med nogle af landets sjoveste revyforfattere, der blandt andet i vores forretning, Nykøbing Falster Revyen, danner grundlaget for, at vi hvert år kan lave en revy, som folk godt kan lide, og som er festlig, folkelig og fornøjelig. Og de ser alle sammen, du skal gøre noget særligt i den her tale. Det første lød sådan, det lød sådan her. Du skal stå op, se op, og så skal du holde op. Det andet råd lød, du skal sige noget sjovt, en vittighed eller lignende. En vittighed, tænkte jeg, jamen hvad kan det være? Så sagde han den her vittighed. En lidt forsigtig mand kommer til middag og får en meget fin dame til bord. Så han skruede al sin høflighed på, kiggede på hende og sagde, må jeg have lov til at beværte dem? Senere kom vinflasken rundt, og så sagde han, må jeg have lov til at beskænke dem? Og det sidste, da frugtfadet kom, der sagde han til hende, må jeg have lov til at befrugte dem? Se, i de her tider ville det jo nok have givet en MeToo-overskrift i Ekstrabladet. Men nu skal man jo altså passe på, at det ikke går helt for vidt. Fordi, som vi siger inden for revyens verden, en lille klask i røven kan jo godt være skulderklap, der sidder lidt lavt. Ik? Og I fortjener et skulderklap hernede. Alle jer, der har knoklet for denne her frugtfestival i så mange år, og kan trække så mange mennesker til. Det er godt gået, det er flot, og det er hårdt arbejde. Og det er virkelig prisværdigt, alt det I gør. Så med disse ord, så synes jeg da, at vi skal udråbe, at alle pære æbler i hele Danmark skal slås til ridder af elefantordenen.
Og så vil jeg gerne erklære Frugtfestivalen 2022 på. Tak for det. Så har jeg jo, så sagde Birte, da hun ringede, kan du ikke synge en sang eller to? Jo, nu kommer hun herop. Skal vi danse, Birte? Eller? Jeg skal hjælpe dig op. Ja, det går ikke. Sådan der. Nej. Nej? Hvad siger du til mig? Kan I høre alle sammen? Ja. Ellers så må du tænke på, ja. Ja, så synes jeg, vi skal sige rigtig mange tak til Miki for at have holdt en dejlig tale og anderledes, end vi plejer. Ja. Ja. Og vi er så glade for... Ja. Det skal jo være rigtig festligt det her, så derfor spurgte vi mig, kan du ikke lige underholde lidt, så vi rigtig kommer i humør? Og det lovede han. Man må gerne synge med, eller det vil sige, man skal synge med. Og så ser vi, hvor vi ender hen. Og den lyder sådan her. Vi tager lidt frisk tempo her. Hvad var det dog, der skete? Mit vinterfrosne hjertes vart må smeltes ved at se det den første dag i marts. Hvad gennembrød den sorte jord og gav den med sit superflor et stænk af himlens tone? Du lille anemone, jeg plantede der i dejligt. Vi tager en gang til. Åh, Lolland, jeg den hente et kærtegn fra min fødeø, så gik jeg der og ventede og tænkte, den må dø. Den savner jo sit skovkvarter, sin lune luft, sit fede ler i denne finske zone. Hvor går min alle og nikker i så sejr selv i Jyllands brus ukuelig og sikker trods ensomhed og gus. Om alverdens modgang her har givet den en større vær, en lille Amazonen. Og når min anemone som bølgen skylde skær, den er mig som en gårdens luft, den lader mig nyfødt arve, så evighed er på. Så bøjer jeg mig da mod jord og stryger øm dit silkeflor, en fri af nådens tone, du lille anemone. Så det er, hvor er din godt. Det er rigtigt. Se, nu var jeg jo, de to unge herrer, det var en meget flot præsentation, I lavede af mig. Det er altså ikke altid, det sker. Jeg har lige været i Skive og optrædet sammen med Rasmus Korsgaard, og ham kender I sikkert alle sammen efterhånden. Og Rasmus og jeg vil være i Skive, og vi kommer ind til sådan en forening, og en foreningsformand, som var meget nervøs. Og jeg gik ind og sagde, jamen vi er kommet, vi sidder ude bagved. Ja, tak, vi er lige ved at være klar. Han ryster over det hele. Ja, du skal ikke være nervøs, hvis vi skal nok klare det. Nå, og så kom han ind, så sagde han, er I klar? Ja, vi er klar. Så gik han ud igen. Og så stod vi og ventede, så kom han ind igen, så sagde han, er I klar? Ja, vi er klar. Og så gik han ud igen, og så kom han ind igen, så sagde han, er I klar? Ja, vi er klar. Og så skulle han præsentere os, og det er det, jeg mener, nu kommer det der med, det er ikke altid, man får sådan en flot præsentation, som de to unge herrer her sagde. Fordi så sagde de, ja, sagde han til selskabet, mine damer og herrer, vi har jo haft Birte Kjær, vi har jo haft Dag Kamp Otto, vi har jo haft Kirsten Sigård, vi har jo haft alle de store, sagde han. Men alle ved jo, at pengene er blevet mindre, så her kommer Rasmus Korsgaard og Mikkel Bæs. Så er man ligesom i gang, kan man sige. Ik? Skal vi have en sang til? Ja! Skal vi have en Grand Prix-sang? Ja! Fordi når jeg kigger ud på jer, så tænker jeg,
I er altså nogle smukke mennesker, og der er så mange smukke kvinder her. Ja, ja, Lone er også, men de andre er smukke. Og så tænkte jeg, der i 2000 skete der det helt magiske, at to brødre gik hen og vandt Melodi Grand Prix. Efter mange års, måske ikke så stor succes, så blev de kæmpe succes i Danmark. Og nu er den eneste, jeg synes, det var brødrene Olsen. Og derfor synes jeg, at vi skal have den sang, som I alle kan synge med på, og som passer godt til i dag. Nemlig den, der hedder Smuk som et stjerneskud. Og I må godt synge med, eller rettere sagt, I skal synge med. Nu tager jeg lige et vers her, den sådan her. I den varme nat, fyld med drømmen at lykken bare i bil. Lyser månen op på en kvindes krop og hendes smukke ansigt. Og hun er bare min store kærlighed. Der bliver større, der bliver mild og mild. Smuk som et stjerneskud. Ja, skal vi lige prøve det igen med åben mund? Det bliver så godt, og hvis der er nogen, der måske ikke synger så godt, eller ikke er så godt til Beatles noget, så plejer jeg at sige, så kan vi lave den der plejehjemsmodellen. Der bare lige vipper med hovedet, så man kan se i live. Ikke? Vi tager lige igen. Vi kører nu. 1, 2. Smuk som et stjerneskud. Som tiden går. Hendes stråle græns gennem bølgebruset. Og i måneskin lister jeg min hånd derind. Tryk og slår hyggelig og beruset. Og natten den er fyldt med kærlighed. Og der bliver større, der bliver vid og vid. Så kommer det igen, mine damer her. Og som en på de billige pladser nede bag. Yeah, så siger den tone her. Æblemosaik. Er I klar til det? Er I også klar derovre? Jeg er klar derovre, det er godt. Så årets æblemosaik, den er lavet af Pernille Schaufus, SFO, Ellekildeskolen, og æblerne er sat på af børn fra SFO, Ellekildeskolen i Saskøbing. Så lige lidt fakta omkring æblemosaikken, som vi skal se afsløret lige om lidt. Den har en størrelse på cirka 5 kvadratmeter. Der er brugt intet mindre end 3.000 søm. Der er brugt frugtsorterne, eller æblesorterne, rød aroma, rødgråsten, sunrise, discovery, dejlig sommeræble. Og også for at få noget grønt med, så er der brugt den tidlige pæresort med navn
Clara Friis. Det, som Aarhus Æblemosaik afslører, det er et billede af Majbølle Mølle og to smukke æbletræer. Majbølle Mølle er som bekendt en af Lollands mange møller. En mølle, der har malet mel til tusindvis af familier gennem tiden. Møllen er fra 1896, og den har været i funktion helt frem til 1982. Møllen og dermed også mosaikken er en hyldest til også alle de nye møller, som skal minde os om, at vind er vejen frem. Og sidst men ikke mindst, så skal jeg også fortælle, at æblerne er sponsoreret af Sørens Frugt, Gase Nordgrøn. Og er der nogen, der vil hjælpe mig? Det er der ikke, fordi I er ikke så høje, så I kan gøre det her, så du går an. Så skal I bare se. Pernille, det er dig, der har været primus motor i den her æblemosaik. Hvordan foregår det? Jamen, det foregår på den måde, at jeg fra år til år får en idé til, hvad motivet kunne være. Det plejer at være noget lidt lokalt omkring Sankskøbing og omegn, eller Lolland Falster. Og så får jeg tegnet det ned på et stykke papir. Så ned på skolen har vi en gammeldags overhead. Jeg har med ned på Sørens Frugtlager, der hvor vi står og arbejder. Og der kan jeg så processere motivet op på tavlerne her. Og så fylder vi ellers ud efter de streger, jeg har lavet. Ja. I år har du valgt at lave en mølle. Ligger der noget til baggrund for det? Jamen, jeg synes der er mange smukke møller hernede på Lolland Falster. Og det er jo... Nu er der også meget omkring energi, og hvordan vi bruger den på den bedste måde op i tiden i øjeblikket. Så jeg synes, det var et meget godt billede på, hvordan vi kan udnytte naturens ressourcer. Hvem var det, du sagde, der havde hjulpet dig med at lave det? Jamen, det er jo nogle af de søde børn, vi har nede på Elgilskolen, nede i vores SFO. Der har været børn fra anden og tredje årgang, der har været med til at hjælpe. Og det er også dig, der har lavet de foregående år, er det også dig, der har... Ja, altså det aller første år var det en lidt mere professionel kunstner, der stod for æblemosaikken, men sidenhen har jeg overtaget, så det er vel... Jeg tror, det er måske nummer 10 eller 11 mosaik, vi laver, tror jeg. Hvor længe er I om at lave sådan et? Vi har arbejdet mandag, tirsdag og torsdag, det vil sige 3 dage, hvor vi arbejder 2 til 3 timer ad gangen. Har du tal? Effektive. Mm. Har du tal på, hvor mange æbler og pærer, der er med i? Altså, som vi skriver i teksten, så har vi brugt omkring 300 kilo, men ikke lige præcis antal, det vil jeg sige. Nej. Okay. Det har jeg ikke holdt styr på. Nej. Tak for det, Pernille. Velkommen. Ja. Sådan, og så sætter du den fra det andet. Perfekt, sød og tør. Og så vælger du bare det ristede kokos, kornblomst, rabarber, rosenblade og de her sukkerstjerner. Det er havtorn, tørret havtorn, krystalliseret hvid chokolade og tivolikorn. Yes. Flot, mor. Mor er god til det. Ja. Super. Flot, Alma. Så drysser du bare. Så er der nu selv. Nu er det ikke nærmere. Hvad for en flødebold? Så kom du lige op og stå.
drejer du bare rundt. Yes. Så skal du se lige om lidt, så kommer det. Så får du lige spændt. Er der en rigtig fister på eller noget andet? Det kunne jeg have lyst til. De der stjerner. Er det dig, der maler æbler og pærer på kinderne? Ja. Hvad hedder du? Denise. Ja. Ja, det er så fint med æble. Jeg synes, jeg kan godt se, at jeg ligner. Der er frugt på en sted. Der er mere bage. Ja. Skal vi gå til den så? Jonas, skal vi tælle ned fra 5, når det nu er 5 minutter, det drejer sig om? 5, 4, 3, 2, 1, spis! Og det er altid sjovt at se på, hvem der ligger hårdt ud, og hvem der har sådan den der stille og rolige tilgang til det. Og således slutter ugens første udsendelse fra TVM, og vi er allerede tilbage på onsdag kl. 22 med mere lokalstof. Og i mellemtiden kan du finde os både på YouTube, på Facebook og på vores hjemmeside tv-m.dk. Tak for nu og på gensyn.